Klokken 18:17, torsdag den 19. september 2019. Ja, så det er jo lækkert værktøj. Personligt så synes jeg, at der skulle være en universal på alt. Det skulle være lovkrav, når det kommer til de her batterier her. Det skulle være lovkrav, at skal man bruge sådan nogle batterier, så skulle det være en universal, som kan gå på alt. Lige meget hvilken mærke det er. Hvis et mærke skal have lov til at producere og bruge de batterier, så skulle det være universal. Det er bare min mening i hvert fald. En standardløsning. Det er rimelig dyre batterier sådan noget. Ikke nok med det. Det er noget, man kan gå til Forbrugerstyrelsen, tror jeg nok. Her for enden her. Nu er jeg ikke lige på det batteri her, men på de andre herovre. Der er noget med, afstanden ikke er så stor fra midter til ydervæg. Og der kan man nok også lovgive til bedre sikkerhed, kunne jeg forestille mig i hvert fald. Og sikkerheden er ikke 100% i top. Når det kommer lige til det i forhold til, eller det ved jeg faktisk ikke i forhold til de gamle batterier, altså de normale. Vi prøver at vise jer. Hvis man ikke lige er helt med, hvad jeg mener. I ved, helt normale batterier. Jeg ved ikke, om det kan laves anderledes. Nu har jeg i hvert fald lige siddet og brugt mit hoved på det der, i hvert fald. Det har jeg gjort på et tidligere tidspunkt også. Så det er der jo vel andre derude, der også kan gøre, tænker jeg. Tak. Hej.